Fresh Location er et veletableret firma i Danmark. Vi er blevet etableret i år 2009. Vi tilbyder professionel rådgivning og vejledning til både danske og internationale virksomheder. Vi har allerede udstationeret mere end 100 trainees for forskellige virksomheder rundt omkring i verden. Alle vores medarbejdere har professionel og stor viden omkring udstationering af folk fra vidt forskellige kulturer og lande. Det er vores mål at sikre dig den bedst mulige relocation. Vi sørger for, at du undgår besvær og problemer. Vi tilbyder fyldestgørende relocation service, der dækker alt det praktiske og følelsesmæssige inden for flytning og etablering i det nye land. Vi mener, at grundig forberedelse er nøglen til succes. Vi sørger for en let overgang med at håndtere de praktiske detaljer, så både jeres ansatte og eventuelt familien kan fokusere på at falde til i det nye land. Vores relocation firma tilbyder skræddersyede løsninger, der passer til enhver virksomhed, her inkluderet jeres.